Da jeg er ude at køre i Byd Seal U, som jeg har haft fornøjelsen af her de sidste par timer, kørt lidt rundt for at få dem sådan et overblik over den. Det første, jeg sådan bider mærke i, når jeg sætter mig ind i bilen, det er, at den har det her velkendte, moderne interiør. Tingene er, hvor de skal være. Der er stadig knapper, jeg har nævnt det flere gange, men det er rart, at der er nogle knapper, det ikke helt er baseret på en skærm. Og så har man også en infotainment, altså digital instrumentering, som man ser færre og færre i elbiler frem, kan man sige, af det, der er på markedet. En lille sjov gimmick, det er sådan den her skærm, som lige kan vende vandret og lodret. Hvad årsagen til det skal være, må jeg være svar skyldig, men ja, det findes altså. Denne model, vi er ude at køre i, den siger Byd, at den kan køre 500 km på, cirka 500 km på en rækkevidde. Og hvad jeg har hørt, så skulle det også være meget passende i forhold til dens altså kørsel kontra udmelding. Passer meget godt i testerversion. Nogle rigtig lækre sæder faktisk, og et meget, meget blødt ret, et dejligt ret, et panoramatag, som fungerer. Og den her variant til 340.000. Den kommer ind i en prisklasse, hvor der ikke er forfærdeligt mange konkurrenter, og det kan godt være med til at gøre den attraktiv. Og altså, lidt minus, det er lidt under kørsel. Der kan man godt mærke, at den gynger lidt. Det er ikke meget, men man kan mærke det. Det er ligesom, jeg vil ikke sige, at den er i ubalance, men man kan godt mærke, at den gynger lidt. Men det skal ikke tage æren for en ellers en fin bygget bil, hvor du sidder godt med plads bag i, panoramataget, som jeg nævnte. Alt i alt en rigtig god oplevelse. Her står vi så med Byd Seal U, som jeg var ude at teste her de sidste mange timer. God plads, fin højde, god længde. Når man sidder inde i den, sidder man ganske fint. Bag er der også god plads til store børn, men også til voksne mænd og kvinder. Bagagepladsen, som en af de ting, som jeg har blevet lidt mærke i, på trods af bilens størrelse, så synes jeg, der mangler en lille smule plads. Det er som det forsvundet på en eller anden. Altså generelt set, ja, de her SUV'er ligner mere og mere hinanden efterhånden, og den her, ja, der er nogle kendetegn, eller nogle træk på den, som man måske kender fra nogle af de biler, som allerede er på markedet, men måske også en af de ting, som kendetegner lidt de her kinesiske biler. Taget det i betragtning, så er den nævnte pris fra tidligere på de 340.000. Alt i alt vil jeg sige, at det vil være et fornuftigt køb i forhold til rækkevidde, plads og pris. Så thumbs up herfra.